og holde den lidt mere stille. Så man virkelig. Prøv at ikke køre den alt for voldsomt rundt, så kan man ikke se, at du bare styrer den. Prøv at tage den lidt ned igen. Mathilde, prøv at høre, om du bevæger den for voldsomt. Okay, sådan der. Så man kan se, at du bevæger den rundt. Hold den stang til, det er for langt, ikke?